Hallo med jer, og velkommen tilbage. I dag der står jeg her med Dennis fra Shelly, og det er fordi, at jeg skal have mast noget i min tavle, og det må jeg jo ikke gøre selv. Så det skal jeg jo selvfølgelig have sådan en rigtig elektriker til. Jeg skal have målt på min lader til min elbil, fordi Teslaen er ikke så god til at melde ind, hvornår den lader, hvornår den ikke gør. Så hvis jeg måler på selve strømmen, der ryger det ud, så tænker jeg, at så er der ikke nogen vej ud om, at jeg får de rigtige resultater. Så jeg tænker, Dennis, vil du ikke være sød og forklare lidt om, hvad det egentlig er, vi står med her? Og hvordan det ledes? Jo, tak skal du have, Sepp. Jeg kan lige introducere mig selv til jer, der ikke kender mig. Jeg hedder Dennis, jeg arbejder for Shelly, og jeg skal hjælpe Sepp med at installere den her. Og så inden folk begynder at blive nervøs, så er jeg elektriker, jeg er autoriseret elinstallatør, og jeg har faktisk også en aktiv autorisation gennem min virksomhed. Det er ikke det, jeg arbejder med til daglig, men der er styr på autorisationen. Det vi har at gøre med her, det er en trefaset elmåler, en Shelly Pro 3 EM, som vi skal installere, så Sepp kan holde øje med, hvor meget bruger du på at oplade din elbil. Jeg tænker, det er det, der er formålet. Det her, det er en, det er svært at se på kameraet her, men det kan være, at Sepp viser den senere i videoen. Det skal jeg nok sørge for, lige få. Et DIN-skin-modul, så den skal sidde i gruppetavlen. Til den, der følger der tre strømtransformere med. Du fører dine tre faser igennem de her strømtransformere, og så måler vi forbrug igennem de her strømtransformere. Det sjove ved den her, som mange andre nok bruger den til, er, at man kan bruge den til at måle produktion også. Så i og med, at man fører ledningerne igennem her, så måler vi, vi kan måle begge veje. Så vi måler egentlig fire forskellige ting med den her. Vi måler effekt, hvad du trækker fra nettet, og hvad du leverer tilbage til nettet. Vi kan måle spænding. Vi kan måle strøm, altså ampere. Vi kan måle powerfaktor. Og så kan vi måle reaktiv effekt også. Det er faktisk fem forskellige ting, som du får på hver fase, samt samlet forbrug over alle tre faser. Det vil sige, så den er også interessant, hvis man selv har bygget et solcelleanlæg, eller har en lille vindmølle eller noget andet, så er den også interessant. Ja, og det er noget af det, vi laver allermest lige for tiden, faktisk. Det er især, det er jo eksploderet med solceller, især efter de her elpriser, de steg så meget. Så det, folk gerne vil, det er, når man har en overskudsproduktion af solenergi, og det har man rigtig meget, især i sommeren, så vil man gerne udnytte strømmen, for man får ikke samme værdi per kilowatt-time, når man leverer det tilbage til nettet, som når man skal trække fra nettet. Det ved jeg alt om. Ja, så meget af det, vi laver, det er egentlig, at vi kan måle, når du har overskudsproduktion, jamen har du en overskudsproduktion på 500 watt, eller 1 kilowatt, eller 2 kilowatt, eller hvad har du, så kan man godt gå ind og lave forskellige automatiseringer, der aktiverer nogle ting, så man kan udnytte energien i hjemmet. Og nogle bruger det på at varme vandet på vandvarmeren ekstra op. Nogle bruger det på at starte en elbilslader, hvis det er en, kan man sige, simpel elbilslader, uden, altså der kan håndtere det. Man kan bruge det på at nedkøle et rum, eller opvarme et rum. Vi kan overstyre varmepumper. Vi kan overstyre elgulvvarme eller vandbåren gulvvarme, så man varmer rummet lidt mere op i løbet af dagen måske, i stedet for at skulle trække energi fra nettet om aftenen for at gøre det. Det lyder faktisk som en af mine planer, som jeg ikke har noget at eksekvere nu, for jeg har tænkt mig at købe en aircon til mit kontor, skråstreg studie, hvad hedder det, sådan så, at jeg netop i sommerperioden, hvor der bliver absurd varmt derinde, kan se, når først, at jeg har noget til at have lavet batteribanken op, så kan jeg lige så godt starte for en aircon op på kontoret og begynde at køle kontor- og soveværelse ned, sådan så, at der måske også er lidt mere behageligt i soveværelset om aftenen, når først vi skal til at lægge os til at sove. Lige præcis. Ja. Der er mange muligheder med sådan en her, og så er det bare sjovt at holde øje med sit forbrug. Jeg bruger den jo også selv derhjemme. Jeg har også elbil til at holde øje med, om Clever nu egentlig tilbagebetaler mig det rigtige beløb om måneden. Og der har været lidt udfordringer. Ikke nødvendigvis med, at de ikke har ville tilbagebetale mig det rigtige, men så er Clever-boksen gået offline, og så er den det ene eller andet. Så det er rart at have dokumentation på, hvad man egentlig har lavet for. Jeg har også skulle have genstartet min på et tidspunkt, hvor jeg skulle ned og rive den i tavlen for at få genstartet laderen derop. Ja, det har jeg regelmæssigt, og jeg har 2 måneder nu, hvor jeg ikke har fået betaling, fordi den har været gået offline. Okay. Så jeg er i dialog med Clever. Jeg har dokumentation nu på, at jeg har lavet. Skal vi prøve at installere den? Ja, og så se, hvordan det ser ud. Lad os se på det. Vi må lige se, hvor meget jeg klipper rundt her. Jeg flytter nok lige kameraet lidt rundt, så vi lidt bedre kan se, hvad Dennis laver. Så kigger vi på senere, hvordan vi sætter den op og så videre. Det tænker jeg, det klarer jeg op på kontoret.
eller hernede, alt efter hvor langt... Ej, den får sit eget AP, ligesom de andre, ikke? Jo, det, ja. Den skal bare på wifi, det glemte jeg at sige. Den kræver kun wifi. Enten trådløst wifi, eller så kan du forsyne med et LAN af J45 i bunden her, og så er den på netværk. Det kan jeg også på sigt, for jeg har et krydsfelt så hængende lige her. Ja. Men til at starte med, tænker jeg bare wifi, sådan så at det ligner det, som de fleste nok vil gøre. Så kan jeg altid kable det senere. Men lad os kigge på det. Vi prøver. Så er vi tilbage. Nu har Dennis fået klasket den ind i tavlen på den pæneste måde. Og jeg tænker, at vil du lige fortælle lidt om, hvad du har lavet? Ja, det kan jeg tro. Og de fylder jo lidt, de her strømtransformere. Man kan få, hvis vi lige skal tage den generelt, der er to slags måling, når vi snakker strømmåling, effektmåling. Den ene med de her strømtransformere, som faktisk kan måle helt op til 120 ampere per strømtrafo. Hvis vi havde valgt enheden i en fase, så ville de kunne tage op til 50 ampere på sådan en her. Så fylder strømtrafoerne lidt mindre. Men de her de kan tage op til 120 ampere. Det er slet ikke nødvendigt i en boligtavle som her, men så er der i hvert fald muligheder for at udvide kablerne lidt. Der sidder tre af dem, som sagt, en på hver fase, L1, L2, L3. De hedder A, B, C i Sally terminologi. Og de sidder så forbundet med de her stikben til den her trefasede O3-EM-måler, som vi har sat ind. De skal vende den rigtige vej, som jeg nævnte, og det har vi fået gjort. Så det vil sige, at når Sepp tænder for sin elbilslader, sætter laderen til i elbilen, så måler de som et forbrug. Hvis der sad solceller på, og produceret igennem de samme, så vil den skrive minus i appen, så minus vil betyde, at der faktisk var en produktion. På samme måde, hvis vi havde vendt den her strømtrafo forkert, så ville den også vise minus. Men vi fik sat det op, og det ser ud til, at den måler rigtigt, så vi kan holde øje med forbrug på elbilen på alle tre faser. Jamen, og det, så er jeg jo glad igen, og hvad hedder det, så håber jeg på, at Dennis selvfølgelig lukker min tavle, inden at jeg siger pænt farvel til ham, og vi kigger på hvordan vi sætter skidtet op på kontoret. Eller det vil sige, jeg kommer nok til at sætte selve enheden op, hvad hedder det, hernede, så det bliver jo inden for rækkevidde. Men når først vi har fået den smidt på wifi'et, så bliver det op på kontoret. Perfekt, ja. Vi samler det igen. Nå, jeg står i kælderen og skal have tilføjet den her Shelly-enhed til Shelly-appen. Og hvis I kan høre noget baggrundsstøj, så er det lige en vaskemaskine, der centrifugerer. Det kan godt larme lidt. Men jeg starter med at trykke ned på plusset. Nu er det nede i hjørnet. Add a new device. Hvad skal vi tage? Via AP-scan skal vi ikke gøre det. Næste. Hvis vi bare bruger søgefeltet herop og skriver... EM, den var lige der. Næste. Your device will connect to slottet. Are you sure? Ja da. Lad os gøre det. Og så poppede den der op. Forbind. Så kom vi til navnet. Det her det er delme nemt i forhold til den gamle måde at tilføje enheder på. Og kalder den for elbillader. Næste. Og den er i kælderen. Pending connection. Så må vi se, om den dukker op. Og den kom der. Og så har vi den her med de tre faser osv. Og så kigger vi videre på den op fra min computer. Nu er vi kommet op på kontoret, så tænker jeg lige, at vi som noget af det første lige tager et kig på, hvad man sådan kan se ind i Shellys app her. Og for at gøre det hele lidt nemmere, så kigger jeg på deres webapp. Der er imidlertid ikke så meget forskel på, om vi kigger på websiden her, eller om vi kigger på mobilen. Fordi når først vi klikker os ind under noget her, hvis vi tager kælder, og vi så tager elbilladeren, så får vi lidt samme view alligevel, som der er på telefonen. Og i det her tilfælde kan vi så se de forskellige faser. Og det, der er jo lidt spændende, det er consumption. Og hvis vi så siger de sidste 7 dage, så kan vi pludselig begynde at få os et overblik over forbruget på de enkelte faser. Og hvis vi så scroller lidt hernede af,
så kan vi selvfølgelig også eksportere til CSV, så vi kan få det over i Excel. Og hvis man er sådan en, der går og holder lidt øje med sit forbrug og så videre, så er det jo ret smart. Nu har jeg prøvet at vælge den sidste måned heroppe, og det sjove her for mit vedkommende er jo så, at så kan jeg se præcis, hvor mange kilowatt-timer jeg har brugt på at lade min bil. Hvis vi logger ind på selve IP'en til enheden, så har vi selvfølgelig også det nye webinterface fra de nye Shell-enheder, og i det her tilfælde, der har vi faserne igen med forbruget. Umiddelbart så ser de første, bliver det 1, 2, 3, 4 punkter her, ser ud til at være relateret til det her decentral automatisering, hvor selve enhederne i sig selv laver noget automatisering, for eksempel via scripting, og man dermed ikke behøver en central hop til det. Så til mit forbrug er det ikke så anvendeligt, men hvis man har tænkt sig kun at køre i Shellys økosystem, eller hvis man bare gerne vil have nogle ting, der altid virker lige meget, om ens smart home hop kører eller ej, så er det interessant det her. Hvis vi så kigger under settings, så har vi alle standardtingene. Det er som det plejer at være. Dog ser det ud til at være lidt mere overskueligt på dem her, end på de gamle, fordi det ikke er delt op i flere forskellige kategorier. Du har ligesom det hele i en stor liste dernede af. Da jeg skal bruge den til Flows i Homey, så tænker jeg, at vi lige tester Home Assistant af først, om vi kan få den ind, inden at jeg går over til Homey. Og jeg ser først lige, om den er autodetektet her. EM, den var der. Og den er i kælderen. Det var ikke umiddelbart det, jeg havde håbet på, at vi ville komme ind her. Jeg havde lidt håbet på, at man ville kunne se faserne herinde. Nå, jeg har kigget lidt rundt på nettet, og hvis jeg YouTuber her og finder Kenneth Teknik, så har han faktisk tilføjet en tilsvarende til sin Home Assistant, og han har gjort det præcis samme måde, men han har til gengæld alle de her sensorer. Så hvorfor han har det, og jeg ikke har det, det er et meget godt spørgsmål. Men så er det jo heldigt, at jeg kun skal bruge den i Homey. Så lad os skynde os at hoppe derover, og jeg hopper ned under min kælder. Der. Plus ny enhed. Og Shelly. Forbind. Fortsæt. Og så skal jeg finde en her, der hedder noget med EM. Det havde været smart, hvis man kunne søge i de enheder, den ligesom tilbød. Der, Shelly Pro 3 EM. Fortsæt. Use default. Og der kom alle tre faser, ser det ud til. Og så tænker jeg, i og med, at der faktisk bliver trukket noget spænding på, hvad hedder det, den første fase, så tænker jeg, at det er den, der holder selve elbilladeren i live. Så det vil også sige, at hvis jeg skal holde øje med, om der bliver ladet på den eller ej, skal jeg holde øje med en af de andre to faser. Og helt reelt set kunne jeg holde øje med begge to. Men lad mig prøve at tøffe over i mine flows her. Og til at starte med, når vi skal modificere noget, som virker, så tager vi en kopi af det eksisterende. Og så deaktiverer vi kopien, så vi ikke har det samme flow kørende dobbelt. Og så tænker jeg, at vi burde kunne udskifte de første herop plus dem hernede. Så til at starte med, dem der. Væk med dem. Og så tilføjer vi et nyt kort. Nå. Og så skal vi have noget Shelly. Der. Så vi tager toeren. Og så lad os bare sige, effekt bliver større end. Og nu stod den jo på 0 på den fase der. Så vi kan vel bare sige større end 1. Og tilsvarende så tænker jeg også, at vi kan fjerne dem hernede. Kopierer vi lige den der. Og kan vi ikke vende den? Nej, så erstatter vi den bare med effekt bliver mindre end. Så bliver mindre end. 1. Så burde du måske sætte den større end 0 her faktisk. Sådan der. Fordi hvis den så ændrer sig opad fra 0, så indstiller den mit batteri til solcellanlægget til at den ikke skal lade bilen med strøm fra batteriet. Og tilsvarende hernede, hvis effekten så bliver lavere end 1 igen, så 0, så sætter den tilbage igen. Og det 7 i 13, så burde det være det.
Det gode ved mit flow her er, at jeg allerede har statusbeskeder på her, så først gang jeg går ud og sætter laderen til, så kan jeg jo så se, om jeg får en besked om, at den skifter, og tilsvarende når først, at jeg piller laderen fra igen, om den skifter tilbage igen. Det var egentlig det, jeg lige havde tænkt mig at komme med for den her gang, og så skal jeg lige huske at takke alle de her søde mennesker, som er medlemmer på kanalen, alle jer, som abonnerer på kanalen, og så er der selvfølgelig ikke andet at sige, end at vi ses en anden gang. Hej hej.